Jeg tager udgangspunkt i en blanding af flere eventyr, hvor der er forskellige figurer med. Og grunden til at tage fat i et eventyr er, fordi det stimulerer børnenes fantasi så meget. Så de kan forestille sig, hvad det er, vi laver, hvad det er, vi danser. De har billederne meget klart i hovedet, og det er en hjælp til at få kroppen til at bevæge sig. Kig op, så højt du kan. Og kig ned, din dumme mand. Drej rundt om dig selv og sæt dig på din spand. Den her form for dans er jo ikke ligesom pardans. Eller det er heller ikke hiphop. Det er kreativ dans, kan man kalde det. Brug det til at bevare deres fantasi og deres fantasiverden. Til at kunne forestille sig ting. Så snart de begynder i skole, bliver det tit meget noget, som de skal lære noget, og de skal lære bogstaver, og kroppen på nogle måder tit bliver hægtet lidt af. Men hvordan kan man lære noget med kroppen også, for eksempel? Nu kommer de to æg. Så når I har fået to æg, så går I bare ind mod midten. Hvis man skal vide noget omkring, hvad forskellen på over eller under er, eller hvad hører det egentlig til, så er det måske meget bedre at lave noget, hvor man skal med kroppen lave noget, der er over, noget der er under, noget der er over, eller udfordre dem, eller gøre nogle ting, som får dem til at huske. Fordi vi husker ikke kun ved at læse eller få noget fortalt fra en lærer, men også ved at bruge kroppen og ved at gøre det. Når de kommer herind, så ved de godt, hvad der skal foregå. Det er ikke bare, at vi skal lave rytmik, altså på den måde, vi plejer at gøre hernede, men at det, hvis vi fortsætter med den troldehistorie og sådan, det er, altså, det synes jeg har været super. Og når forældrene har kommet, så har de sådan snakket om, at de har været ude at køre ved toget, de har mødt dem uden tænder, og det var sulten og alt det der. Det har de altså. Så er man nødt til at have deres fantasi og have dem involveret og have dem til at komme med input og spørge dem. Hvordan gør man det her? Hvordan ser et hus ud? Hvordan laver man et vindue? Eller hvordan ser bøgerne ud? Eller sådan at de kommer med, noget input, som stimulerer dem og deres fantasi og får dem til at røre sig på måder, som de ikke har normalt bevæger sig. Pandekanen er det lidt, så skal den vendes om på den anden side, så vi vender den lige rundt. Lige nu, når vi danser, så er vi en troldefamilie, der bor langt ude i skoven. Og alle de her små troldebørn, de tager afsted på eventyr hver eneste dag. Så når de skal ud, så møder de jo en masse farer. Og når de skal møde farerne, så får de lært nogle ting af forældrene. Nogle redskaber, nogle ramser, nogle måder at kæmpe på, så man kan forsvare sig, eller man kan klare sig ud i den store verden og holde sammen. Og til sidst har vi en pandekagefest. Det er altid godt, især inden de skal spise. Og så til sidst så er maven så fuld, at vi er nødt til at tage toget hjem. For at holde koncentration og for at holde samling omkring historien, er det rigtig vigtigt, at de voksne også er med. Ved at være involveret, så kan de også begynde at forstå, hvad det er, jeg gør med børnene. Og de kan begynde at forestille sig, hvordan kunne de selv gøre det.